Get ready with me til vi får gæster om sådan 5 minutter. Så vi skal skynde os lidt. Jeg har lige været da vi har sådan en pool udenfor, der er med pumpe, så der er klor i. Og jeg nåede ikke lige at få vasket hår. Så det er super duper filtre, og de kommer om sådan 5 minutter, så skal jeg skynde mig ret. Det er nogen fra min fars arbejde, der kommer. Og så har hun sådan en veninde med, og så skal de så overnat her. Så ja. Jeg kan ikke finde proppen til den, det er lidt ærgerligt. Men jeg tager lige noget hår lige, for det tænkte jeg lige kunne hjælpe lidt. For at det ikke var så filtret. Ja. Jeg kan virkelig ikke finde proppen nogen steder. Så børster det lige igennem en gang til. Så nu er det sådan okay blødt. Igen. Vi skal altså lige have lavet den her midterskilning igen. Selvsvaring. Og jeg kan så ikke lige nå at glatte mit pandehår, det plejer eller så gøre. Men der er stadigvæk vådt, og jeg vil ikke bruge varme, når mit hår er vådt. Okay, jeg tror lige, jeg glatter mit hår alligevel. Eller mit pandehår, for prøv lige, det ser jo ikke godt ud. Nu skal jeg egentlig bare varme op, og så tænker jeg, at man skal lige lave min skincare. Fordi, så får man lige slået 2 fluer med et smæk. Det bliver bare noget hurtigt skincare, fordi jeg tænkte, at jeg også gerne vil lægge en lille smule makeup i dag. Og så står I bedre. Så skal jeg bare skynde mig. Ja, det bliver ikke så meget. Og highlighter. Og noget blush. Brown ting. Læber selvfølgelig. Og så tager jeg bare den dårlige mascara. Den her, den giver dine vipper virkelig lange. Den her, den gør den bare lidt mere tydelig. Men nu glatter jeg egentlig bare lige mit pandehår. Okay. Så skal jeg skynde mig på kammen. Ja, det gør jeg lige. Meget bedre. Nå, men lad os lige lave det makeup. Så har vi highlight. Den her highlighter er sygt brun. Jeg hader jo mine øjenbryn. Det er det egentlig bare for at rette dem lidt. Det er en gammel mascara-børste, jeg bare lige har gjort rent. Også bare lige for at børste dem. Jeg er typen, der hader at bukke mine vipper. Blink, blink, glas. Jeg tager lige hurtigt nogle smykker på. Så. Og nu er vi klar til gæster. Hej hej.